Velkommen til jer alle. Nu har vi mulighed for at stake igennem Zephyr. Det vi kan stake nu igennem Zephyr, det er Avinok tokens. Og den finder du i din back office, når du kommer ned til noget, der hedder Avinok. Hvis du har købt noget igennem Zephyr, altså hus, den sidste stykke tid tilbage til 1. februar, så har du fået x antal Avinoks med i købet. Og den kan du stake. Hvis du har staket noget, så kan du se det her. Og der kommer lidt mere forklaring på, hvad staking helst betyder, og hvilken slags mulighed vi har igennem Avinok. Den mest attraktive at kigge på, det er staking simulator. Det er en simulator, der beregner, hvor mange år vi kommer til at stake vores Avinoks med. For eksempel, hvis vi tager et år, og hvor vi forventer et årlig vækstrate på 50%, og hvis jeg for eksempel har 10 euro Avinoks, altså 28,5 Avinoks lige nu, hvis jeg staker dem på et år, så kan jeg se, på et år, der vil den stige omkring 0,52 euro. Altså, hvis jeg for eksempel indbetaler 10 euro, så vil jeg få udbetalt 15 euro efter et år. Det sjove, det kommer, når du tager lidt længere tid, for eksempel 3 år, 5 år, 10 år og 15 år. Og vækstraten bliver vist nok ikke kun 50% i år. Vi kan godt regne med, at den bliver endnu mere, for eksempel. Når vi tager 50 nu, stadigvæk 10 euro. På 3 år, der vil den stige til 1,18 euro per Avinok token. Så det vil sige, at du vil få udbetalt 38 euro i sidste ende efter 3 år. Hvis vi tager 5 år, vækstraten er stadigvæk 50% per år, og vi har stadigvæk kun 10 euro, som vi har købt Avinok for, så vil vi have 104 euro efter 5 år. Hvis vi tager 10 år, stadigvæk 50% vækstrate per år, stadigvæk 10 euro. Vores Avinoks, det vil stige til per styk 20,18 euro i sidste ende, så kan vi have udbetalt 153 euro. 15 år, som er max, stadigvæk 50% vækstrate i procent. Avinok tokens stadigvæk 10. Efter 15 år, så vil Avinok være på 154 euro, så kan vi få udbetalt 11.600 euro, altså et plus på 11.600 euro efter 15 år. Det er så kun, når vi snakker om 50% vækstrate per år. Der er faktisk nogen, der tror, at den kommer til at stige endnu mere, for eksempel 100%, eller 200%, eller 300%. Det finder vi ud af. Men vi tager nu 100%, stadigvæk 15 år, og 10 euro kan stige til efter 15 år, der vil du have sådan cirka udbetalt 868.000 euro. Hvis vækstraten er kun på 100%. Hvis nu vækstraten er på 200%, så ender vi på 380 millioner euro. Der er også nogen, der tror, at Avinok den kommer til at stige 300% per år. Og hvis det gør det, hvis du indbetaler eller køber 10 euro, altså 28,5 Avinoks i dag, så kan du, hvis du vælger 15 år, så kan du tjene så mange kroner efter 15 år. Det er en god mulighed for at lave investering i, fordi der er nogen, der virkelig tror på, at Avinok token det vil stige enormt meget i år, også de kommende år. Hvis for eksempel
vi tager den højeste max vækstrate på den der simulator på 500%, så kan du have udbetalt det x mange milliarder euro efter 15 år. Hvis du har nogle spørgsmål, så kontakt den, der har inviteret dig til dette webinar, eller har delt dette optagelse af webinaret. Kontakt vedkommende og snakke, hvilke muligheder du har til at starte inden for Zephyr, som er helt gratis for alle, og så kan du tjene penge på daglig basis den næste kommende tid. Tak fordi du fulgte med.